Nikolaj, hvad glæder du dig mest til på Bernabeu? Jo, men jeg glæder mig først og fremmest til at spille dernede. Det bliver selvfølgelig også utroligt fedt at møde spillers Ronaldo og Bale. Nikolaj, der er en meget prominent gæst til træning i dag. Hvad siger du til det? Vi har fået besøg af Ronaldo. Han kommer op og ser vores træningsfaciliteter. De er ikke så gode i Madrid, så han vil gerne se, hvordan en professionel klub det så ud. Yusuf, hvordan bliver det at spille på Bernabeu, hvis du får chancen? En drøm selvfølgelig. Det er noget, jeg altid har drømt om. Og det er også en klub, som er min yndlingsklub ud over FCK. Men, der er en meget prominent gæst til træning i dag. Hvad siger du til det? Jeg ved ikke, hvem det er. Ronaldo! Nej, det er en eller anden mærkelig person, som jeg aldrig har set før. Ja. Hvad vil du gerne sige til ham? Mundo ruin jugador. Ronaldo, bueno, bueno. Bueno, mundo, siger, mundo bueno. Mundo jogo. Og på dansk? Han er en meget god spiller, Ronaldo. Er der noget, du gerne vil sige til ham, når du har chancen her? Wait till Wednesday, my friend. Hvordan bliver det at spille mod ham? Det bliver selvfølgelig utroligt fedt. Det er en stor drøm. Så man spiller en inde bag ansigt, han er rigtig dårlig. Hvad synes du om ham ellers? Ronaldo altså, på banen? Han er en god spiller. Han er, for mig er han verdens bedste fodboldspiller, så det er noget, jeg glæder mig helt til i hvert fald. Hvordan bliver det at spille mod ham? Det bliver stort. Det er en drøm selvfølgelig, men der er også andre store spillere, så det er ikke kun ham, vi skal passe på. Men altså, er det et forbillede for dig, eller hvordan ser du på? Ja, han har været mit forbillede i rigtig mange år, så men jeg er også meget vild med Bale, så det bliver meget spændende at møde de to spillere, og selvfølgelig en stor fornøjelse at stå ved siden af ham nu. Er det kun spillemæssigt, men også sådan hårmæssigt, at han er et forbillede for dig? Ja, meget flot hår. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.